Meget sejt. Ja, det bare lave sådan en. Kæmper dig for det. Det er meget god træning til, hvis man skal løbe sammen med det. Ja. Helt sikkert. Også fuldstændig. Jeg er overhovedet ikke i tvivl fra 2 til 3 om, hvad siden hun skal på. Jeg trækker springet nu. Jeg vil se Jigge røg ud på siden. Jeg er overhovedet ikke i tvivl. Det var det, hun har taget 2. Kører hun direkte ud. Hvorfor er du lige slet ikke med Klau? Jeg skal ikke sige Nå, det. Præcis det, for jeg ikke så